Julen 2018, der begyndte min søster og jeg en tradition til min datter, der nu er 2. Vi startede nemlig op på at lave en genbrugelig pakkekalender til hende. Altså sådan en juleting, der skal foregå i de 24 dage op til jul. Og vi vil gerne forkæle hende hver dag, men det skal ikke være slik. Og det skal ikke være sådan, så hun forventer at få et eller andet stykke legetøj, og jeg har heller alligevel ikke lyst til at købe alt muligt værdiløst plastikdims. Altså, misforstå mig ikke. Jeg vil gerne have, at den skulle være lækker. Jeg vil gerne have, at den skulle være bundet op på en masse hygge, tradition og jul. Og som sagt, så gad jeg ikke at have, at det skulle være en masse, der skulle spises. Vi kører stadigvæk sukkerfri diæt til Leia. Hun har altså ikke smagt sukker endnu. Så det med så at komme alt muligt, der kan spises i, det er der ikke i år. Det kan sagtens være, der kommer det senere hen, men sådan er det ikke nu. Og nu vil jeg lige vise dig nogle af de her pakker, som vi har gemt fra sidste år, og som der kommer frem. Og nogle af de nye, som der skal pakkes i. Og her, lige inden jul, der er jeg jo selvfølgelig ikke færdig endnu. Det er jo klart, at jeg jo strikker, og noget skal strikkes færdig, og min søster hækler på noget, og ja. Men, du kender det sikkert. Men se med her, så vil jeg vise dig, hvad vi har i ærmet til hende. Leia, hun elsker at læse, så jeg har fundet de her små julede pixiebøger her, som vi skal læs sammen. Vi læser altid hver morgen og hver aften. Så har jeg fundet sådan nogen her, der skal klistres på vinduet, og de kan jo tages ned igen. Så det er lidt julepynt, vi skal sætte op sammen. Og der har jeg 2 forskellige, så det er i hvert fald 2 af dagene. Og bøgerne, det er også 3 forskellige dage, selvfølgelig. Så har jeg hendes nissehue her fra sidste år, som hun jo kan passe endnu, ved jeg, for jeg har lige målt den op af en anden hue. Ellers så skulle jeg have strikket en ny, og det er jo sådan, det bliver næste år. Der får hun en ny hue. Så hæklede min søster hende her, nissedamen, sidste år, og har selvfølgelig også en marker. Leia, hun elsker at lave perleplader. Så jeg har købt lidt forskellige julefarvede. Og vi har jo nogle, perlepladeforme i forvejen. Men vi manglede den her stjerne her. Så stjernen, den får hun den ene dag. Og så kan vi arbejde med nogle af de perler, hun har i forvejen. Og de andre perler her, dem har jeg ligesom tænkt at dele op. Og det samme har jeg tænkt mig at gøre med dem her. Og det er sådan noget, jeg bare har gået og købt i løbet af året, når der har været tilbud de forskellige steder. Så det er altså ikke noget, jeg sådan lige har købt ind her i sidste øjeblik. Det er nogen, jeg alle sammen har scoret på et godt tilbud på et eller andet tidspunkt. Så er der adventsdagene. Der får hun nogle lidt større pakker. Og noget af det, hun blandt andet får, det er sådan nogle stempler her til hendes modellervoks. Og er sådan nogen her. Hun har modellervoks fra samme mærke. Det er sådan et lækkert økologisk modellervoks, der bare aldrig tør ud. Hun har haft det halvandet år nu, og vi leger meget med det. Så, men nu er hun vist ved at komme forbi stadiet med at trille kugler, tænker jeg. Så nu kommer der nogle af de her stempler her ind. Og jeg tænker jo, at de bliver delt op på 2 kalenderdage. Og så har jeg noget andet lidt større også, altså til adventsdagene. Det skal du lige se. Jeg har simpelthen fra Dantøj fundet det her, der er lavet i sukkerrør. Der har hun i forvejen kaffestellet. Så har jeg fundet et spisestel. Leia, hun leger rigtig meget med sit legemad. Og så moster, hun er gået i gang med at hækle en masse legemad. Der var mere med i sættet end det her, og der er jo til 4 i sættet.
Der var også, nu skal jeg se her, om jeg kan få den op, uden at det skramler for meget, et lille grydesæt. Man kan se meget om det her sæt her fra Dantøj. Jeg synes, det er enormt lækkert. Det kan godt, vi har trægulv, og det kan godt holde til, at hun leger med det og smider med det. Hun er lidt en voldsom madame. Men jeg synes, farverne, de er kedelige. Det må jeg indrømme. Jeg synes ikke, de er vildt fantastiske. Og jeg kan godt blive lidt misundelig på noget af det mere konventionelle legetøj, der har nogle lidt federe farver. Jeg er yderligere ved at strikke nogle julestrømper til hende, der ligesom er formet som sådan en lille snemand, som hun også får. Og så har hun denne her. Den er fra før, jeg overhovedet fik hende. Men hun faldt over den sidste år i juletræskassen og elsker den bare. Det er sådan en lille grafisk gobelin, den har jeg faktisk en gratis vejledning på, som jeg nok skal linke til. Og det hele, det får hun ikke i en julesok. Der kommer ikke julesok for nissen. Nej, hun har en julevante, som hun får det i. Og det er jo så ikke det hele, der kan være i, fordi da jeg købte det der modellervoks stempel, dem har jeg købt fra Nature Baby. Der, og det var på et eller andet tidspunkt, hvor de kørte noget sindssygt tilbud. Der var der også det her fine puslespil her fra Harba. Og det får hun også som en af de der adventsgaver. Så de fire adventsgaver, de er ligesom i hus. Og så skal der lige suppleres lidt op. Min søster, hun hækler lidt. Og jeg skal strikke lidt. Og sidste år, da jeg skrev blogindlægget, som den her video her, den er lavet til. Og blogindlægget, det er der også linket til herunder, hvis du ser med fra YouTube. Der skrev jeg jo, at legemad, det skulle hækles, det skulle ikke strikkes, og min søster skulle hækle en masse legemad. Og det gør hun også. Hun hækler en masse legemad. Men jeg har fundet ud af, at legemad, det kan faktisk sagtens strikkes. Så jeg strikker også en lille smule legemad til hende. Hun elsker blåbær, så jeg er gået i gang med at strikke små blåbær til hende. Så det er noget af det, hun får den ene dag. Og det finder jeg lige frem. Sådan der. Her der er sådan et lille strikket blåbær her. Og det er bare strikket ud af en rest blå og en lille rest lilla. Og over på min Instagram-profil, jeg ved godt, du bliver sendt alle mulige steder hen, der har jeg faktisk en masse gratis, opskrifter på legemad. Og dem linker jeg også til blogindlægget, så du kan nøjes med at gå på blogindlægget, og så finder du links til det hele. Og der kommer de her blåbær også i løbet af december. Så indtil videre, der har jeg 3 til hende. Og jeg tænker, at 5 skal der til, for der er sjov. Men jeg har i løbet af året, der har hun fået jordbær, donuts, broccoli, gulerødder. Og ja, hvad har hun mere fået? Det kan jeg faktisk ikke huske nu. Men hun har fået en del strikket legemad, et spejlæg og en skive ost. Så det har været rigtig, rigtig sjovt. Og det meste af det, det har jeg opskrifter på. Og når jeg på et tidspunkt synes, jeg har nok strikket legemadsopskrifter, så kommer der også et lille hæfte med strikket legemad. Sådan digital PDF-hæfte. Så. Men ja, det var lidt om den her genbrugelige pakkekalender, hvor det hele jo ikke er genbrugeligt. For jeg ved jo godt, når hun har fået et puslespil, det kan jeg ikke pakke ind igen næste år. Men det er ligesom det adventsgaverne. Og så er der perlerne, dem kan jeg ikke pakke ind. Men tanken er, at vi skal lave noget hyggeligt julepynt sammen, som der bliver taget frem igen næste år. Det kommer nok ikke i pakkekalenderen, men det kommer i julekassen. Og så har jeg bestilt på Ritu, der har jeg bestilt sådan nogle små stansejern med motiver. Sådan, så vi kan klippe dem ud i pap. Og jeg har købt noget hvid maling også, og noget grønt karton. Og så skal vi ligesom male hvid maling på det her grønne karton, og så skal vi klippe dem ud som små juletræer. Og det er en idé, jeg har set over hos Rock'n'Roll Housefrau, som der jo også har en gigafed blog og en mega fed Instagram-profil. Og der er rigtig meget jul at hente der af den fede slags. Så det er også en af de gaver, vi ligesom skal have i. Så det er igen noget, som vi tager frem og laver sammen. Så det også bliver den her hyggelige ting, og vi ligger puslespil sammen. Leia, hun har rigtig mange, og hun elsker at ligge puslespil, og det er hyggeligt at sidde og gøre sammen. Hun har knop puslespil, og hun er nu ved at være klar til at rykke videre til de andre puslespil. Så det er legetøj, der alligevel skulle købes, som vi ikke har ønsket os til jul.
Men sådan legetøj, som hun får sådan i løbet af året. Leger får ikke sindssygt meget legetøj. Så, og vi har heller ikke en kæmpe familie, så det vælter ikke ind med buner af julegaver. Så derfor så strøger vi det lidt ud i løbet af året. Og her i julemunden her, der synes jeg, det var rigtig hyggeligt også at kunne spæde lidt op for de her adventsgaver her. Og ja, som sagt, så har jeg købt det i løbet af året, har jeg købt ind og samlet. Og så er jeg ligesom ved at være der nu. Der, hvor den hænger, det er der, hvor det skal laves. Jeg er jo ikke den hurtigste, men det skal nok nå at blive færdig. Tak for, at du så med. Hvis du også laver pakkekalender eller adventskalender til dine unger, så skriv en kommentar. Hvad er det, du gør? Hvad kan du godt lide? Hvilke traditioner har vi? Eller har I? Jeg synes jo, det er super inspirerende at se, hvad andre gør, og blive inspireret til selv at tage nogle af de her idéer ind til, at det bliver helt perfekt og hyggeligt. Jeg er jo lidt af en julefis. Jeg elsker alt det her med jul, så jeg tror også, Leia, hun kommer til. Men ja, jeg synes, det er super hyggeligt at lave den her pakkekalender sammen med min søster. Min søster, hun bor i Nyborg. Og det er en god måde ligesom at have noget, man gør sammen i julen, som man er fælles om, synes jeg. Så rigtig god jul og rigtig god strikkelyst.